jeg hedder Marley, jeg er 7 år gammel. Grunden til, at jeg gerne vil starte tidlig skat, er fordi, når man spiller musik, kommer man væk fra alting. Marie, hønen, evig glad, gik tur på et rabarberblad, og mødte større snegle, der lå, og så med sneglehuset på. Så blev det regn og tordenvejr, og evig glad fik våde tær. Der slag på sneglehusets lille tag, og sneglen råbte højt, kom ind i læ for torden, regn og vind. Der er lidt snævert, som du ser, men der er lunt og tørvejr her.